Så i den her opgave vil jeg finde den største fællesdivisor for 575 og 35 ved hjælp af Euklids algoritme. Så vi starter med at skrive 575. Så skriver vi 16 gange 35, og hvor vi så ender med en rest på 15. Så skriver vi 35 her, hvor vi ganger 2 med 15, og ender altså med en rest på 5. Så skriver vi 15 hernede, og ganger 3 med 5, som så giver os en rest på 0. Okay, ja, så fordi 5 er en divisor i 5 og 15, så må det, fordi at 5 er en divisor i 15, må det også være en divisor i 35. Og fordi at 15 og 5 er en divisor i 35, så må 15, 35 og 5 også være en divisor i 575. Nu vil jeg vise, hvad den største divisor er. Og den største mulige divisor må være 35, men det kan vi se, der er det ikke, fordi at der er en 15 i rest. Så derfor må vi tage resten og se, om det kan være den største mulige divisor, men det kan det ikke, fordi vi ender med en rest på 5. Så derfor tager vi 5, og det er så den største divisor, fordi vi ender med en rest på